Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokkens Hverdagsmad. Hvem tror I vinder kampen mellem Danmark og Sverige? Jeg tror, at Danmark vinner kampen. Ja. For Sverige mangler mange gode spillere, dessverre. Men jeg håber virkelig, at Sverige tager kampen. Jeg tror tyvärr også, at Danmark vinner på, i og med at de har hemmaplan. Men jeg håber på en due-due, at Sverige tapper, men at vi begge holden går videre, for at vi tapper med rätt antal mål. Det hade varit fett. Blir det pinligt hvis Sverige taper? Ja, det var jobbigt redan idag när vi tappade mot Norge då, för Ole var ju, ja, han var nöjd. Ja, så att jag har lite stolthet kvar, men den försvinner nog hvis vi inte går vidare. Så kampen om honoraten. Ja, precis. Hej Sverige.